Hej igen alle sammen. I dag vil jeg vise et trick, som man får med i det grønne spil Bar 6. Ja, man får ikke tricket med, men man får det her gimmick-kort med. Nu vil jeg have til at huske på, hvad er det dame? Hvor er det henne nu? Her. Okay. Altså her. Nej, det var det altså ikke. Desværre. Okay, men her kommer tutorial. Det ser ud som, at kortene ser sådan her ud. Som ser det altså også ud om på bagsiden. Men her hvor der er det store kort her. Så er der små kort her. Med det store kort. Og det samme her, der er det store kort. Og så er det små kort. Så den måde kan man smide. Det var det trick for det.